Ja, det var det der. Det. Nu ved jeg godt, at min mormors lejlighed er ikke så stor. Ja. Hun har også en masse ting til os. Jo, det. Hej! Ja. Det har en masse. Og som ingen masse af hvad. Hej, så. Kig lige på mig. Det er lige mig. Linde, du tager min plads. Nej, det er ikke din plads. Du er en i hjertet, altså. Det står Kimberlys navn. Men det kan ikke nytte noget. Ja, for jeg boede det sidste 40-50 år, så har I boet i det hus. Ja. Det er en driller bedst, det var. Nej, men har jo mange ting, hvad mine forældre endnu. Ja, det betyder noget. Det betyder, men det er ikke noget at gøre. Det må man altså. Hvad laver du? Hun skulle være der for søndag. Hej, filmer hende til svigerdatter. Der laver mad. Til sin svigerfar. Hvis vi prøver lige at give det en dag mere, så må hun gerne hjem. Får du tabt noget? For mange dage. Hun vil ikke 6 dage, det vil hun ikke. Er det godt? Det er det, vi snakker om. Det kan jo ikke spise. Er det godt? Ja, skal jeg have et stykke? Nej. Vil du lige komme og give mig et stykke, der står her og filmer? Det er typisk dig, hva'? Nej. Nej. Hvor ser I søde ud, når I står og laver mad? Ja, det er rigtig snart. Hvad er der, hej. Det var fordi, jeg havde været med mormor hele dagen, så inviterede jeg lige nu, så jeg skulle lave mad. Det er det. Jeg fik lidt kylling og nudler og det var din søn vil bare klæde over, at han har ikke fået noget at spise. Så det er sådan for kæsten, ikke? Jeg var bare så træt. Hvis man kan ikke klæde selv, ikke? Så skal man helt vejen med buset og tilspå. Har du fået vand? Har du den i gang? Har her har vi så mand og kone. Ja. Ja. Ej, jeg tager den kære. Hvorfor skal jeg tage den kære? En lækker. Tag ikke lige til min. En lækker steg. Og her har vi oldemor fra Gern. Mutter fra Galten. Gamle bedste mor. Det har de derude på Skype. Og vi har Kimberly. Hun elsker kager. Det er det højere roligt. Det kommer til at betale for. Undersøgelse, ikke? Og vi har denne nydelige kage fra Filippinerne. Fra Filippinerne? Det ville jeg jo gerne have med hende. Hun havde det jo rigtig skidt. Ja.